så godt, når det kommer så langt. Pinsetræffet slutter om søndag i Holbæk, og mandag regner alle Nyhavns veterantræskibe med at være tilbage på deres vante kajpladser. Forberedelserne til det københavnske pinsekarneval er i fuld gang blandt sambaelskere i hele hovedstadsområdet. Pinsekarnevalet stod ellers til at lukke helt i år, men der bliver alligevel fest, farver og fjer, når Copenhagen Karneval løber af stablen. I år dog kun over en enkelt dag. På Sambaskolen Carioca på Nørrebro arbejdes der på højtryk med sambadans og kostymer til Copenhagen Karneval. Skolen er inspireret af sambaskoler i Rio de Janeiro, men man behøver ikke have brasiliansk blod i årene for at være vild med karneval. Jeg har altid været sådan meget fascineret af sambadansen og synes, det er sådan meget flot og udtryksfuld dans, og rytmerne, jeg kan rigtig godt lide rytmerne. Pinsekarnevalet har eksisteret i 31 år, men den økonomiske støtte til karnevalet haltede, og det betød, at folkefesten stod til at lukke. Karnevalet genopstår dog alligevel, men kun en enkelt dag. Samtidig bliver festlighederne flyttet fra Fælledparken til området her ved DR-byen. Det ærger blandt sambadanserne. Altså, jeg synes, det er ærgerligt, at det ikke bliver bakket mere op, for det er en kæmpe turistattraktion for København. Jeg synes, det kunne have været sjovt, hvis det havde været i Fælledparken, hvor man også kunne lave sine egne små grupper og sådan noget. Men jeg glæder mig til at se, hvad de har fundet ud af, og hvordan det bliver. Årets karneval kommer til at bære præg af manglende ressourcer, lyder det fra karnevalslederen. Netop at vi har de her vilkår den her gang, giver os en lidt mere anarkistisk tilgang til, hvordan vores plads kommer til at se ud. Hvad betyder det? Det betyder, at vi er vant til at have nogle meget store scener, for eksempel, og en masse udstyr og alt muligt andet. Og den her gang der er det mere lagt ud til de enkelte miljøer, altså reggae-miljøet der og afro-miljøet der osv. I år danner DR's koncerthus rammen om børnekarnevalet og senere nattefesten. På trods af en mere skrabet udgave af karnevalet i år, mener Copenhagen Karneval ikke, at det er tid til at sige stop. Jeg vil under ingen omstændighed være med til at skære det mere tværtimod. Vil jeg have det gennemført nu, så vil jeg have den opbakning fra politikere og andre. Og så skal vi nok banke det her op igen. En live-version af karnevalet har ikke lagt en dæmper på stemningen hos Carioca, hvor danserne øver sammen med skolens orkester. Det handler om, at man skal have det godt, man skal danse, man skal spille, og man skal nyde bare være i øjeblikket. Der er ikke sådan det store, tunge budskab i det, men det handler sådan om, at mennesker skal have lov til at slå sig løs og være glade. Her regner man med, at 100 medlemmer deltager, og sambadanserne her, de ser frem til folkefest. Jeg håber, det bliver solskinsvejr, og at det bliver sjovt, og vi danser, og der er en masse mennesker, der kommer og ser det. Det er gratis at deltage i festlighederne til Pinsekarnevalet. Ved nattefesten i Koncerthuset skal der dog betales entré. På Lorry i aften kan du blandt